Med applikationen iConsult kan du træne med din iPad, tablet eller smartphone og din konditionsmaskine. Du kan køre træningsprogrammer, du kan køre manuelt og du kan køre ture fra den virkelige verden. Nu vil jeg vise dig, hvordan det fungerer lige fra download af applikationen og frem til din første træning. Det første, vi skal gøre, det er at hente applikationen, som der hentes i App Store eller Google Play. Og den vi vil hente, det er iConsult Plus. Nu er applikationen hentet, og nu skal der dannes par imellem tabletten og motionsredskabet. Det gøres under indstillinger. Så slår vi Bluetooth til. Og her finder den. Adgangskoden, det er 40. Tilsluttet, så nu er det dannet par. Så går vi ind i applikationen. Så nu er den igennem, og så kan vi lave programmer. Vi kan køre det manuelt. Vi kan lave ture ude på iRoute. Det kræver dog, at vi først opretter en brugerprofil. Og det gøres under Login. Create an account. Og nu logger jeg så ind for første gang. Nu vil jeg lige prøve at gå applikationen igennem med dig. Quick Start. Det svarer til, at man kører manuelt og lægger manuel belastning på. Tid, distance og belastning har man her. Der er naturligvis også programmer i iConsult. Og den vi ønsker at tage er intervaltræning. Vi kan sætte tiden op. Vi kan sætte distancen op. Og så er det bare i gang. Ønsker du en hård belastning? Der hvor det bliver rigtig interessant med iConsult Plus, det er at man kan lave sin egen ture ind under iRoute. Husk du skal være logget på, for at det kan lade sig gøre. I dag vil jeg prøve at køre i London. Jeg prøver at køre herudtil. Hernede er profilen. Og så er det bare i gang. Og så kan man komme ned i Google Street View, og der kan man se billede for billede, hvor man kører henne. Og de skifter for sådan cirka hver 50-20 meter. Noget andet interessant, du kan gøre med iConsult Plus, er at du kan gå ind og se de ture, du tidligere har kørt. Med tid, distance, kalorier og gennemsnitsfart.